Og hvor fuck er det, vi er? Har din bomber klar? Kom nu ud. Jeg er på vej, din Adam. Kom nu for helvede. Vi skal i seng. Altså, stop nu. Nej. Det er sjovt. Ja, Stop! Kom nu. Godnat. Hold nu fucking kæft. Jeg kan ikke sove. Hvad fuck er det der? Au. Jeg går fandme ikke derude. Det gør du fandme. Det gør jeg fandme heller ikke. Og det bliver dig for helvede. Okay. Ej, det er virkelig uhyggeligt. Jeg vil ikke. Vent, hvad er det? Endelig mødes vi. Ah! Jeg kommer og tager dig.